Ja, her er vi inde på Folketingets hjemmeside. Som sagt, jeg vil lige give jer en lille indsigt i, hvordan Folketingets hjemmeside fungerer, for den kan virke meget omfattende og ambitiøs. Det er jo Folketingets officielle platform for at kommunikere med befolkningen, så der er rigtig, rigtig mange ting på Folketingets hjemmeside. Blandt andet en gigantisk lovgivningsdatabase, som man kan søge og læse om lovgivning. Og det er egentlig den, jeg vil fokusere på i første omgang her. Og ja, det ligger under dokumenter her. Det er der, den er placeret. Dokumenter her, se den. Og hvis man vil kan se forskellige lov- og beslutningsforslag, det er jo alt sammen output fra det politiske system med lovforslag, beslutningsforslag, forespørgsel, redegørelse, forslag, vedtagelse, referat, afstemning, paragraf 20 spørgsmål, udvalgsspørgsmål osv. Et hav af forskellige output, man rent faktisk kan lave. Men det man hører mest om, det er selvfølgelig lovforslag, så lad os prøve at kigge på det. Så kan man så ind med en søgefunktion her, hvor man kan søge forskellige love. Det laver 200 love, de laver om året eller sådan noget i Folketinget. De laver sindssygt mange love, som ligger så oven på alt andet lovgivning, som ligger for tidligere. Så lad os prøve at se her. Man kan se en periode, og det for lige at for at give et overblik over hele Folketingets beslutningsprocessen, vil jeg vælge en, der ligger tilbage fra sidste folketingsår, fordi de er afsluttet. Dem fra 2020 til 2021, de er jo i gang, men her er nogle af dem her, som er afsluttet fra 2020, og det kan vi se, at der står stadfæstet herovre. Stadfæstet, det er bare et fint ord for vedtaget. Så lad os prøve at se på en af dem. Vi kan tage den her første var her. Forslag til lov om ændring af barselsloven. Forslag til lov om ændring af barselsloven. Barselsloven siger jo, at man kan få penge, dagpenge, hvis man passer sit barn selv, når det umiddelbart efter det er født. Det er for at sikre, at barnet får en tryg og god opvækst fra starten af, og det er en rigtig god lov. Den lov er så blevet lidt provokeret af covid-19, fordi der er en masse forældre, der ikke kommer på arbejde, der bliver arbejdsløse, der er børn, som ikke kommer i institutioner, fordi de bliver hjemsendt osv. Og derfor så er Folketinget så nødt til at udvide den her barselslov, og det skal igennem de 3 processer. Det skal igennem Folketingets beslutningsprocessen, og det er det, den her lov handler om. Hvis vi klikker på den, kan vi se, hvordan det er gået med det. Skal den lige ind i databasen og finde loven her. Der har vi den så. Og det første, vi ligesom kan notere os, jeg kan se, det er linjen herovre. Det er så en tidslinje. Fremsættelse forslag, første behandling, udvalgsarbejde, anden behandling og tredje behandling og forslag som vedtaget. Det sidste, det er jo så, hvordan loven ser ud, men virkning og gyldighed, det har i vores samfund i dag. Der er et lille referat her, der er afstemningen, der beskriver, hvem der stemte for. 95 medlemmer af Folketingets medlemmer stemte for. Ingen stemte imod, og ingen stemte blank. Så ud af de 179 personer, der var der åbenbart kun 95, der hvad skal man sige, deltog i afstemningen. Og det er jo nok, og dermed så er tingene jo sådan set hjemme. Men det jeg gerne ville vise jer, det var det her med, hvordan var det med udvalgsbehandling, ja. Bilag, spørgsmål og svar, lige til bilag her først. Kig på dem bilag, der ligger i den her. Tidsplan. Der er et brev fra beskæftigelsesministeren her, som har haft indflydelse på det. Der er ikke så meget spørgsmål og svar, tager vi det i stedet for. Ja, der er heller ikke så meget at finde. Jo, der er nogle spørgsmål her, udvalgsspørgsmål. Masser af spørgsmål til udvalget og udvalgets svar på spørgsmål i alle mulige ting relateret til den her udvidelse eller ændring af barselsloven. Så det kan I jo gå ind og kigge på. Det kan være, at I kan finde noget, som I synes er interessant. Man kan jo søge på det lige så også man vil i søgefeltet eller forskellige beslutningsår. I skal bare vide, at loven har nogle gange nogle tekniske, det hedder nogle tekniske ting. De hedder ikke for eksempel bare knivloven eller sagt, det har sådan en teknisk betegnelse. Så nogle gange så bliver man nødt til for at finde en speciel lov, bliver man så nødt til lige at gå på Google først, søge
på knivloven, som jo er det, man kender en eller anden en lov om at bære våben i det offentlige rum, som knivloven, og så finde ud af, hvad hedder den egentlig i Folketingssproget, og så først da kan man gå ind og finde det på Folketingets database. Men det var så meget omkring databasen og Folketingets hjemmeside. Der er også de her udvalg, jeg vil også lige give et lille eksempel på her. Der er nemlig, har vi hernede, så udvalgen her, om udvalgen, lige bare lige for at se så et udvalg. Det prøver de også at vise. Her er alle udvalgen, se det, mange udvalg. Og jeg talte om forsvarsudvalg, det ligger her, det vil jeg godt fortsætte med. Forsvarsudvalg, så jeg prøver at se, om der sidder i det. Forsvar om udvalg, hvad de arbejder med, dokumenter, medlemsoversigt. Ikke fordi det er sindssygt spændende, men det var meget sjovt. Jeg kan se dem forskellige politikere. Socialdemokraterne kommer først. Som sagt, i henhold til mange personer, de er i Folketingssalen, den samme målestok, de repræsenterer. Så Radikale Venstre, har Folketingets Socialistisk Folkeparti, Enhedslisten. Der sidder en for det grønlandske parti, Inuit Ataqatigiit, som er jo repræsenteret i et dansk folketing. Grønland er repræsenteret med 2 personer, og Færøerne er repræsenteret med 2 personer, fordi de er jo en del af rigsfællesskabet, så de skal selvfølgelig også have en lille smule at skulle have sagt i Danmark. Venstre, Dansk Folkeparti, Konservativ Folketing, Nye Borgerlige osv. Så det er en ordentlig flok mennesker, eksperter, husk på det, der sidder og diskuterer her omkring forsvarsting. De er eksperter, men de er også politikere, det vil sige, de har også en ideologi bag sig, og det kommer vi lidt tilbage til senere, når vi skal tale om ideologier. Men begge ting spiller jo ind. Dels den teknologiske viden, og hvad skal man sige, den viden, der ligger i det viden omkring forsvarssamarbejde og forsvar generelt, men så kommer der også ideologien, de skal også tage højde for. Så det gør det jo endnu mere kompliceret, kan man sige, for at få taget beslutninger. Okay, vi går lige tilbage, fordi jeg har lige et par slides mere, inden vi holder for den her omgang, og det er omkring det, I skal til nu og arbejde med. I skal jo den her uge arbejde med demokrati og medborgerskab, medborgerskabstankegangen. Og hvad pokker er det egentlig for noget, det her med medborgerskab? Det er jo en forgrening, det er jo en udvikling af det danske demokrati, kan man sige, som jo altid har været demokratisk. Altså siden 1949, som sagt, har Danmark været et demokratisk land med magtdeling og så videre. Men demokratiet har oplevet en krise, kan man sige, inden for de seneste 15, 18, 20 år, måske lidt længere tid, er der sket nogle ting med samfundet, som bekymrer politikerne og iagttager, altså, og lærer for en sags skyld også jo. Altså, fordi det vi kan se, det er jo blandt andet, at medierne får svære ved at dække de komplicerede sager, som foregår i det politiske system. Og sagerne bliver mere og mere komplicerede. Det gør de, fordi de får større omfang, og jorden bliver mere og mere globaliseret. Det betyder, at den bliver på en eller anden måde mindre og mindre. Og Kina får større indflydelse på Danmark, og USA får større indflydelse på Danmark, og EU har stor indflydelse. Der er masser indflydelses vinkler på dansk politik i dag. Det var det ikke i gamle dage, altså før 1849, der var Danmark som hejst en ø for sig nærmest jo, i hvert fald i forhold til i dag. Og dermed så er tingene bare blevet forfærdeligt komplekse, og det er medierne svært ved at dække. Vælgerne har også svært ved at gennemskue det. Det viser sig, at tilliden til politikerne, det kan måle på kvantitativt. Det kan så prøve selv at spekulere på, hvordan måler man på tillid til politikerne. Det skal jo virkelig operationaliseres her. Men det har man målt på, og man har fundet ud af, at tilliden til politikerne, den er utrolig lav. De ligger helt nede i bunden af tabellen med forskellige folk, man har forsøgt at finde ud af, hvordan folk har tillid til. Altså jurist, dommer og journalister og sådan noget der. Altså alle typer. Og der er tilliden til politikerne faldet, og det er jo en katastrofe for et demokrati, som jo kræver, og det er faktisk også det medborgertanken, den ligger op til, den kræver deltagelse. Demokratiet kræver deltagelse. Det kaldes for deltagelsesdemokratiet. Og det er et begreb, som en dansk teoret, eller forfatter, tror jeg han var.
Hal Koch hed han, opfandt i, jeg tror det var 40'erne, som havde deltagelsesdemokratiet, fordi jeg havde haft krigen og lidt der. Undskyld. Og der var blevet udfordret på vores demokrati, eftersom vi jo blev underlagt en tyran, en despot. Og så udviklede han nogle tanker omkring, at det var ikke nok at have et demokrati som i sådan en anden form for grundlov. Det var også vigtigt, at man deltog i demokratiet. Deltagelsesdemokratiet. Og det handler om rigtig mange ting. Det handler dels om at stemme, men det er jo ikke nok at stemme bare at sætte kryds hver 4 år. Det handler også om at give sin mening til kende. Ytre sig. Gå ind i diskussionerne. Argumentere for og imod ting. Blande sig i debatten. Det handler om at organisere sig i grupper og søge indflydelse. Det handler om at på alle mulige tænkelige måder at gøre sin indflydelse gældende i samfundet. Og der har vi også som samfund, som dansk demokratisk samfund, det er vi også blevet dårligt til gennem tiden. Men, ja, det vil jeg ikke sige mere om, men det er det medborgerskabstanken, det handler om. Det handler omkring, hvordan kan vi genskabe den demokratiske dynamik, ikke dynamit, men dynamik, som man har set tidligere. Man kan få gang i folk og få mere gang i demokratiet i Danmark. Så det er jo det, skal I arbejde med, og en af de ting, man har gjort omkring det er jo, at man satte det i forhold til det med at være statsborger. Der er en lille dims med dernede. Nu kan I ikke rigtig se, hvad sliden viser, eller det kan I måske godt alligevel. Jeg vil lige prøve at læse den der definition op. Medborgerskab handler om det forhold, at en person har til det land, han bor i, og hvordan personen oplever sin plads i samfundet og sit forhold til andre mennesker. En medborger er en person, der kæmper om og for sine rettigheder og pligter, og som har mulighed for at deltage i udvekslingen af de fællesskaber, som han eller hun er en del af, og vælger at gøre det. Det vil sige, at man skal være aktiv samfundsborger. Man skal ikke gå ind i tingene og slås for sin sag. Det er store tanker, men som sagt, det er grundlag for demokratiet, og hvis de dør ud, så dør demokratiet. Det er lidt hårdt sagt, men det tror jeg selv på. Så. Og vi kan prøve at sætte den her medborgertanke lidt op foran statsborgertanken. Statsborgertanken, den kender jeg jo sådan set godt. Jo. Den lever jo i statsborger, i at have dansk pas, i at have et dansk CPR-nummer, og I er accepteret som værende en del af Danmark. Det giver nogle fordele, det giver nogle rettigheder. I kan få gratis lægebehandling, I kan få gratis undervisning, I kan have medindflydelse ved valgene ved at stemme og sådan noget, men det giver også nogle pligter. Der er nogle ting, I så skal. I skal overholde lovene. Det skal vi alle sammen. Vi skal, det er så mest strengende jo egentlig. I skal stille til rådighed for forsvaret, for militæret, hvis I bliver indkaldt. Vi har stadigvæk den her pligt til at blive værnepligtig, hvis man bliver kendt egen og trækker et rigtigt nummer osv. Så det er nogle pligter, vi også har, det følger. Så statsborgerskabet er så meget, udenom det hele. Og det er i den kontrast, eller den modsætning, man skal se medborgerskabet, som så handler om nogle andre ting, nemlig det der med at høre til nogle grupper i samfundet og gøre sin indflydelse gældende i de pågældende grupper. Det er identitet og sindelag osv. Jeg har fundet nogle eksempler på det her med hvordan man organiserer det her medborgerskab, som jeg lige vil komme tilbage til om et øjeblik. Jeg tror, vi gør. Ja, jeg kommer lige tilbage til det om et øjeblik. Jeg skal lige skifte videoen igen, så øjeblik.